Hallo zusammen, auf ein Video. Das ist einfach mal für euch, jetzt hat mein Episode 9 vor. Ich sage kurz auf jeden Fall, ja, wir hjälper mir, so wir ticken einfach mal. Und han har også en kanal, han optager også lige nu. Så efter jeg sætter den her video, kan I gerne se Hjels video, så vil jeg give ham et lille boost, fordi han har brug for lige at få lidt subscribe, så han lige kan komme lidt i gang i hvert fald. Da han, ja, han vil gerne starte på det i hvert fald, og så tænker jeg bare, jeg måske lige kunne hjælpe ham med det i gang, og så det tænker jeg, vi gør på at lige give ham et boost på den her måde i hvert fald. Og som dagens kommentar, som jeg står på skærmen lige nu, er William B. God video, like herfra, og bliv ved med dine gode videoer. Du er en af mine yndlings-youtuber. Og det synes jeg er en super fed kommentar, da ja, det er jo meget fedt at vide, men hans yndlings-youtuber. Men skal vi ikke bare lige forklare, hvorfor vi har notch på med os, Hjalte og Sadie? Jo. Det er. Vi prøvede lige kort før, men der er sket lige nogle problemer, som er lidt lige meget hvorfor. Men der blev vi så jumpet, var det 4 EV guys? 4-5 EV guys i hvert fald, ja. Og så har vi også en lille punch crew. Så altså sådan, så der måske sker lidt i videoen, i stedet for bare vi hopper ned, dør, vi hopper ned, dør, og I kender det nok alle sammen. Og i den video, der startede jeg faktisk sådan en delmission, hvor jeg skulle nok 20 personer. Så den er sådan lidt i gang med. Så hvis jeg klarer en mission lidt pludselig, så er det sådan derfor i hvert fald. Men nu lige for at spille de to gidserne lige er slut. Så fik vi Iron. Og så har vi en Strengthrot og en Firestrengthrot, og skal vi ikke bare lige cut til, vi jumper? Jo, lad os gøre det. Så er vi tilbage, og vi potter i hvert fald bare nu. Og så skal vi i hvert fald bare ud og farme lidt. Ligger lige posten ind i Easing. Og så har vi lige pre. Det var så det forkert, at lægge ind i Easing, kan jeg næsten godt dreje ned. Så tager jeg lige ned igen. Hjalte, hvor er den? Jeg er nede ved ravinen, eller ikke nede. Ja, Der er der. Nu kan I sådan se, nu kommer man sådan lidt hurtigere frem. Jeg må lige få... Nej, det... Jamen, du kører så der, Hjalte. Ja. Åh, jeg er med mit team nu. Og væk fra spawn, Hjalte. Nå, men vi har punch på nu i hvert fald, så... Nu håber jeg i hvert fald også, at vi kan flygte lidt, hvis der kommer noget situation, hvor vi skal flygte. Så det er jo egentlig meget fedt, kan man sige. Nå, der kom lige et cut der. Og der er en, der kommer ned og rush bang her, kan jeg se. Det tænker jeg. Jeg kommer ikke få slag på. Men jeg tænker lige, at der er en der. Så fik vi lige skudden på ham, og så fik jeg ham i hvert fald. Der er en her med mig, Jan. Jeg bliver... Åh, ja, jeg er notcher. Så nu løber de alle sammen væk, seriøst. Ej, jeg er flightet, det går bare super der. Har du flightet? Ja, det er problematisk, det kan jeg godt mærke på det hele. Hvad sker der? Ja, det er sådan for flygt, kan du så ikke hjælpe? Jo, jeg kommer. Jeg fik en der, det var nice. Og så er en herinde. Ja, nej. Okay, ud til søen. Og I må lige undskylde Hjaltes baggrundsstøj. Sådan der, nu er jeg ikke fly længere, det er... Åh, der er en af mig. Oj. Nu ser det ud til, at det der sådan en rundt lige hjælper sådan lidt. I hvert fald. Det er meget nice. Vi går lige ud og hjælper ham i hvert fald. Ja du, hvad skal der ske? Nice. Okay, vi fik en der sammen her. Hvor er det godt at tænke? Nej. Åh, rip. Så du? Det ser sådan ud i hvert fald.
Okay, så går han på mig. Sidste video, der gad han godt lige team med mig lige hurtigt. Men nu går han så på mig. Det kan man så sige lidt ulækkert, det der. Men det er jo så deres valg, kan man sige. Prøv lige at komme. Okay, de skal jo selvfølgelig 2-1. Det er utroligt det der, synes jeg. Vi dør her. Er du stadig i lyn, Hjalte? Nej, jeg er nu. Nå, det ser ud til, at vi dør på den her. Lad os lige få punch på den. Åh, der døde vi simpelthen. Jeg tænker lige på kolder til, at vi får et sæt mark på. Undskyld, der lige blev siddet der. Så er vi tilbage, og ja. Jeg er lidt kort, fucker sådan lidt op, så den kommer man ikke, kommer ikke lige til at være her i hvert fald. Så vi tager i hvert fald lige sådan en 5 assist og en strength part, og så ligger den i vores AC, så vi lige kan bruge panser dem i studio i video. Og så tager vi random TP, hvor vi selvfølgelig spawner vi de der. Okay, jeg håber ikke, han går på os nu i hvert fald. Men jeg tænkte, det kunne være fedt, hvis vi nede bag ved den der by. Men jeg tænkte, det kunne være fedt, hvis vi lige kunne tage vores keys. I hvert fald. Så det tænker jeg i hvert fald lige at prøve på. Hvis jeg lige... Fik os første kill der, efter det i hvert fald. Og jeg tænker måske, hvis I kunne smide nogle challenges, vi mig og Hjalte måske kunne lave dem på mig. Det kunne være mega fedt, så vi har noget andet end at bare FP, så kunne vi måske have jumpet noget non-enchanted en gang med dem. Så det er også, den hedder, der er det ikke kun af pvp, Oj, nå ikke til noget. Nede af vinduet. Jo. Jeg lige vores finde. Hvad fik okay. Der ligger nogle sko her i hvert fald. Okay. Okay, lad os lige få mig. Lad mig blokke den, for vi fikser efter rekorden. Ej, de rushfanger der godt nok meget. Nå, den er en blok, for lige fikser efter. I hvert fald. Hvad stropper jeg? Noget forkert. En hop. Ja, jeg tænker, at det går. Skal vi lige gå ind og tage den her random key egentlig? Jeg tænker lige, at vi kan tage i hvert fald. Der, og så easy, kan vi det? Så se det. Nej, er der ikke en easy hernede et eller andet sted? Jeg kan virkelig ikke huske, hvor de er henne. Lad lige mig for ham deres bagved der. Lad lige mig for ham. Åh, så tror jeg, at random king. Nå, men I kan jo også gå ind og subscribe til Hjalte, som vi også sagde i starten af videoen. Det tror jeg i hvert fald, han bliver glad for. Han er jo startet, og I må undskylde den her video med, måske er lidt hundet til pulver, hvad man lige skal sige. Bare vi har lavet sådan om et par gange i hvert fald. Hjalte spørger mig nødt til om anden eller tredje gang. Det kan jeg ikke lige huske, om det er anden eller tredje. Men det er jo sådan lidt ærgerligt for ham i hvert fald. Så har han ikke fået en video op, og vi sådan sad og recordede dem sammen, kan man så sige. Kan lige lægge det der ind, vi lige fik? Så YouTube-bukser der. Okay, pot. Jeg tænker lige, jeg kan tage en pot mere, og så tænker jeg egentlig bare, det var det den her, det jump her, i hvert fald. Ellers så dør vi, tænker jeg. En af de to ting, ikke? Hjælp det. Ja. Yes, det er godt. Jeg ved lige, hvad skal for Hjælp lige nu, om han timer. Åh, om det bliver... Han har et pludselig talk til, I guess. Det er yep. Dine her. Om bag tredje. Ser ikke ud til, det er en eller anden channel, så jeg tror, vi har en chance for ham her. Måske har vi en chance for ham her. Prøv du... Hjalte, prøv du skyd om, Hjalte. Ah, smukt.
Der er også en her. Jeg lærer fra den der Mathias. I over det hele. Ja, kom. Han prøver at fokus med så fiber. XD alligevel. Okay, kom. Han ligger godt nok, han her. Åh, undskyld, hvis I kunne have mit tastatur der i hvert fald. Okay, der tænker jeg bare lige, hvad jeg tager gear, så kan dem, der ikke har sat et stack for noget gear i hvert fald. Han havde fuld liv i, what the fuck? Havde han fuld liv i ham der nok? Ja. Nå, så bare så gem det, så har vi noget til en video i hvert fald. Nå, bare loot det i hvert fald. Nå, er der ikke en eller anden nøde? Nu er det egentlig fint, hvis de kommer. Det har jeg ikke noget med. For nu har vi noget i et godt stykke tid. Og jeg får 8. Lol. Nå, jeg tror den gik der, desværre. Ja, det er altid den gik der, men jeg har i hvert fald ikke speed mere. Men det var jo fint nok. Nu ser det ud til, at alle de der OP ikke var nede i hvert fald. Det er sådan en red flammer. Der har vi den svampvind i hvert fald. Og der er en her. Det er der. Der er en anden for at gøre den. Sådan midt map. Og jeg dybt bagerst. Bagerst. Jeg er på vej. Jeg ser. Der er fire. Er du? Jeg er. Bag den måske. Okay. Der fik jeg sådan en random key. Okay, jeg står inde i byen. Ja, jeg kommer over broen, hvis du får dem. Nej, jeg kommer bare der, hvor du er. Men lad os lige se, om vi kan få dem. Der er en, der sådan går om bag i husen, rigtig. Ja, hvor kigger de andre hen? Der var i hvert fald en. Jeg ser den ene. Hvor gik de tre andre? Der var fire, eller? Der var fire. Jeg så kun de to af dem. Den ene, han løb sådan rundt om revinen, rigtig. Nå, trist. Rundt om revinen, hvad mener man det? Nå, det er simpelthen. Så han løb sådan, ja. Og er der nogen? Jamen, der er en, der går ned for at rush frame, og det er virkelig især. Personen lagger der i hvert fald. Der, jeg tænker, er der, hvis vi lige ser en enchanter, så. Og jeg ser en enchanter. Okay, jeg kan få ham. Jeg prøver at cutte ham af, jeg så. Og ham der, han fik skud i stedet for ham den anden. Og hvis vi er selv, når vi kan få folk. Nå, ja, det, jeg tænker bare, hvis vi får muligheden for at komme op nu, så tænker jeg i hvert fald bare, at vi gør det. Som vi gør. Og jeg tænker bare lige, at vi kører til, hvis du vil videoen af. Så er vi tilbage her i casinoet, og jeg tænker lige, at vi laver et sådan her Mario-maskine, kan man sige. Lige tilføjer lidt penge. Og så tager vi en bare lige ind, og så kan vi lave en CFC her bagefter, jeg ved det. Ikke? Og I kan jo selvfølgelig gøre en subscribe til ham, hvis I har lyst til det i hvert fald. Og I kan se, at der er en, der går ret meget mig. Det kan vi lige tjekke efter videoen i hvert fald. Men Hjalte, laver du til et kontrakt på 3.000? Hjalte? Ja, så tager vi se vores emerald key her nu. Og Hjalte, jeg tænker lige, kan du lave et kontrakt på 3k her lige om lidt? Ja, det er sant. Oj, er der jackpot? Åh, oh, 2 for jackpot. Nå, der. Nå. Laver du 3k flot? Sådan der. Det var sådan forkert, jeg gerne kan. Der var så en, der tog min. Ja, laver du en. Jeg har lavet et til. Og der er en, der bliver ved med at tage mit. Okay, så tager jeg det der sådan. Nej, det gør jeg så heller ikke. Jeg laver et CF for 3.000. Jeg laver et CF for 3.000. Og det var så en anden legit fantasy, jeg kom ud.
hvor jeg også tabte. Kan du lave 3 hus til Fjalte? Ja, det er op. Godt, det var den rigtige kommentar. Kom så, nu vinder jeg. Ja tak. Jeg tænker, at det var alt for i dag i hvert fald. Så jeg vil sige mange gange tak for at se med den her video. Husk at smide like, subscribe til kanalen, og så ses vi bare i næste video.